positivitet er rigtig, rigtig vigtig for mig. Det er faktisk sådan, at jeg kommer ind på kontoret om morgenen, eller bare når jeg går på gangene, så er der flere af mine kollegaer, der har sagt til mig, om du har stiletter på, Monica, eller om det er sneakers, så kan vi stadigvæk mærke, at du kommer. Det handler simpelthen om den energi, og hvordan du træder ind i rummet, og du går. Og det lille fif, i hvert fald jeg har, det er, jamen bær dig, så du får givet noget god energi omkring dig. Det kan du lige så godt gøre. En anden ting, som er også rigtig, rigtig væsentlig for os, det er, at vi kender ikke i morgens agenda. Så vi kan godt planlægge efter den. Men når det er sådan, at vi faktisk er i nuet, så vil vi få givet nogle nye muligheder. Og i stedet for at se på det som, at det var ikke det, vi havde aftalt, det er begrænsninger, så træner jeg i hvert fald mig selv i, sammen med mine omgivelser, og så se på, hvad er det så for nogle potentialer, vi kan indfri. Den sidste ting, jeg vil vælge at give dig med, jamen det går lidt på, at du skal behandle andre, som de gerne vil behandles. Så vi er faktisk rykket væk fra det, at du skal behandle andre, som du selv gerne vil behandles. Det holder faktisk ikke længere. Hvis vi gerne vil have maksimum potentiale ud af tingene, jamen så skal du faktisk ind og ramme der, hvor det motiverer den enkelte.